Så har vi jo så Rhinen. Utrolig smuk, hvis jeg selv skal sige det. Modgang modner, siges det. Hvis det er sandt, er manden her modnet. For modgang har der været nok af. Nogle kan tåle det, andre kan ikke. Jeg kan huske, der stod overskriften, da jeg kom, det var Dene ohne Zähne. Altså en dansker uden tænder, der simpelthen kom til byen. En tand flækkede, 10 andre tænder var i farezonen for at dø. Sådan lød tandlægens dom. Nu er de fleste tænder raske. Nikolaj Hust bider igen. Her en anfører i den bedste danske fodboldrække. Han er også gerningsmand, siger byretten i Aarhus. I søndag spillede Brian Steen Nielsen sin kamp nummer 350, en stor mand på dansk græs. Her en spiller i den tredje bedste tyske række. Han er også voldsoffer, siger byretten i Aarhus og han selv. Det er jo decideret vold, vil jeg sige. Vi havde en fin forhold sammen, men altså, og så når det sker, altså det er klart, så respekten den er selvfølgelig væk og sådan ting, og det format, man mente han havde, det er også væk, ikke? Det vi har derovre, det er Oberkassel, som det hedder. Det er den finere bydel, hvis man kan sige det sådan. Fra Düsseldorf tilbage til Fredensvang. Det er en ellers rar 23. juli sidste år. Træner Paul Hansen koster rundt med sin flok. Vi har jo et intens spil. Jamen, det var jo et intervalspil, hvor der blev givet og taget meget. Der var nogle kontroverser, Nikolaj og Brian imellem. Vi går til vaflerne, som man siger, og vi går lidt til hinanden, Brian Steen og jeg, hvor han står med ryggen til mig. Og på et tidspunkt står de sådan bryst mod bryst, ikke? Og så lige så vender han sig om, og så giver han mig en skalle i hovedet. Og så er det klart, så situationen den spænder til, hvor vi egentlig er lige før vi er i gang med at ryge flæsket på hinanden, og så at der er et par målmænd, der kommer og holder os væk fra hinanden. Og så er der en eller anden, der spørger mig, fortsætter vi med at træne? Siger, jamen det gør vi. Der er lagt en lille dæmper på, går ud og skyller munden for blodet, og så spørger Paul Hansen, kan jeg huske, han spørger egentlig Brian Steen, hvordan han har det. Mens jeg står og skyller munden, og det er klart, det er jo lidt pudsigt at tænke på, at det er ham, der bliver spurgt. Hvad spurgte Paul Hansen så dig om? Ikke noget. Kunne du have handlet anderledes, synes du, selv nu? Ja, det synes jeg. Altså, så vil sige, hændelsen kunne jeg aldrig nogensinde have forhindret. Det spillet kører, jeg står langt væk. Altså, det vi skal uanset. Men hvis jeg havde vidst, at det er på den her måde, at der er så meget alvor i det, eller hvad skal man sige, alvor, altså at det er så konfronterende, som det er, så havde jeg da stoppet træningen, ladet hjælpetræneren træne videre, taget de to til side og sagt, hvad er der reelt sket, og hvad gør vi, og hvordan håndterer vi det, og så få det løst på én gang. Nu får den lov at hænge i 3-4 dage, og så eksploderer det mellem hænderne på os. AGF har et skarpt hierarki. Brian Steen Nielsen, 65 landskampe, anfører overfor Nikolaj Hust, ny i klubben, marginalspiller. Det her er faktisk det værste scenarie, ikke? Altså, fordi nu får du virkelig, som at sige, en stamspiller og en reservespiller, ikke? Hvis det omvendt havde været tilfælde, så var det nok næppe blevet så konfronterende og så polariseret, som det har været. Så jeg synes faktisk, det her er den værst tænkelige situation overhovedet, jo. Hvordan det? Jo, fordi du kan jo godt regne ud, hvad der sker, ikke? Altså, sådan vil det jo være, ikke? Man kan sige, Brian Steen anfører, ikke? Og Nikolaj Hust reservespiller, og så beskytter man Brian Steen, fordi det er anførende, og bum, ikke? For mig at se, at det havde den anden situation været nemmere at håndtere, ikke? Hvis det havde været det omvendte forhold. Brian Steen betyder meget på vores hold. 5-6 spillere giver Nikolaj Hust deres støtte den dag. Men ingen stiller sig op og forsvarer Hust, da han tager sin afsked under en middag i AGF. Jeg sagde jo nogle ærligheder omkring sagen, hvor så at der var nogle ting, jeg var utilfreds med, som jeg så sagde til Paul Hansen og Brian Steen. Og så siger han til dig, Paul, vil jeg sige, at du er en bankebuks eller sådan noget i den stil, ikke? Og så er der altså normalt, ikke? Så vil du sige, hey, lad os nu lige, hvad sker der nu, ikke? Der sidder så 30-40 spillere og prøvespillere og andenholdsspillere og alt muligt andet, så det er sådan mere eller mindre et offentligt rum, ikke? Og så, okay, så kommenterer man det så, ikke? Han havde ikke rigtig støttet den rigtige person på det tidspunkt, og derfor så valgte jeg egentlig at sige, at han havde været lidt bange i situationen. Var du en bankbuks? Jamen, jeg ved ikke helt på hvilken måde. Altså, hvis man siger, men det var fordi, jeg ikke turde at smide Brian Steen ud, for det var Brian Steen. Ja, det vil være rigtigt, ikke? Men igen, som jeg ser situationen der, og sådan har jeg det også i dag. Jeg vil aldrig nogensinde sige til Brian Steen, du kan ikke være i klubben mere på den episode. Jeg vil anytime lade det være så højt til loftet og sige, okay, den episode, sådan er det.
Lige på Sport har talt med 4, som har spillet eller stadig spiller i AGF, og som deltog i træningen. Ingen har lyst til at medvirke i dette indslag. Efter stor medieomtale tager Aarhus Politi selv sagen op og sigter anføreren for vold. AGF's Brian Steen Nielsen blev i dag dømt for vold mod en holdkammerat, men han slap billigt i byretten i Aarhus. Anføreren bliver dømt til at betale 10 dagbøder af 500 kroner. Anklageren har krævet 20 dages fængsel. Dommeren mener, det er formildende, at skallen fandt sted under intensiv træning. Jeg synes faktisk, det var en rigtig god dom, hvis man kan sige det sådan. Altså, jeg ved godt, det kommer til at stå i Brians papir, jeg går ud fra, men at som du siger, han ikke skulle i fængsel og sådan noget, så vidt skulle det selvfølgelig overhovedet ikke gå. Men at der alligevel blev statueret et eksempel, synes jeg faktisk, det var fint. Kaptajnstatusen ryger lige efter skallesmækket, men hurtigt sætter træner Paul Hansen stjernen tilbage på brystet af den gamle landsholdskæmpe. AGF straffer ikke umiddelbart Brian Steen Nielsen. Først da Aarhus Politi sigter anføreren for vold, giver klubben Brian Steen Nielsen en bøde. Han betaler 10.000 kroner til klubkassen. På det tidspunkt har Nikolaj Hust for længst pakket sammen. Jeg har selvfølgelig muligheden for at blive. Men det er klart, at jeg havde på det tidspunkt også mistet respekt for Paul Hansen. Så derfor havde jeg ikke lyst til det. Og så fik jeg mulighed for at få noget af mit løn med, og så tage væk derfra. Ordningen må jo være, at Nikolaj får en økonomisk kompensation for den del, han er tilbage af kontraktperioden, og kan finde et andet sted at spille fodbold. Men det er da klart, hvis vi selv skulle bestemme som klub, jamen altså, så ville vi da have, at Nikolaj skulle fortsætte, ikke? Altså, det er en spiller, du lønner, nu ved jeg ikke, hvor mange penge han fik, men du lønner ham i hvert fald i en periode, ikke? Og han er ikke til rådighed. Så det er da ikke et spørgsmål, vi gerne vil have med Nikolaj. Er det i virkeligheden ikke dig, der er for blodsøden? Altså, det har jeg jo sådan set også spurgt mig selv om mange gange siden episoden. At man direkte vender sig om at give en skalle, det er ikke noget man ser så tit, vil jeg sige. Og jeg har trods alt spillet i andre klubber, FC Midtjylland, AB også, hvor jeg aldrig har set lignende. Så det er ikke dig, der er en tøs? Det synes jeg ikke selv. Godt nok har jeg langt hår, men altså en tøs, det vil jeg ikke betegne mig selv som. Der er nogle gange sådan, hvis vi har tabt en kamp, altså, så vi kommer til træning dagen efter, så hvis han ser nogen, der smiler, så kan der faktisk godt falde en bøde fra klubben. Siden nytår har Nikolaj Hust boet i Düsseldorf med kæresten Maria og nu også 6 uger gamle Sebastian. Efter afskeden med AGF spillede Hust på IKAST Danmarks seriehold. Her blev han spottet af manageren fra Fortuna Düsseldorf, inviteret til prøvetræning og hyret som beset. Klubben er ved at bygge Düsseldorf Arena, 55.000 siddepladser til 2,3 milliarder kroner. Det er tredje bedste tyske række. Alligevel er Fortuna på mange måder større i formatet end for eksempel AGF. Det er vigtigt, at klubber de egentlig har en holdning til, hvordan skal man håndtere sådan noget her? Hvad er det egentlig, som er gået galt? Er det fint, det der er sket, eller er det dårligt, det der er sket? Hvad skal vi egentlig gøre i en klub, hvis det sker i vores klub? Altså, hvad så? Hvad er vores skridt her? Altså, hvad skal vi gøre? Det er jo sådan set bare det er vigtigt, at folk de har en mening til det, synes jeg. Og det er jo egentlig også derfor, jeg har prøvet at komme med min. Brian Steen Nielsen har ikke ønsket at medvirke i dette indslag. Vil du være med i debatten, så klik ind på sporten tv2.dk/LPS og tryk på debatten.